Ja, prøv det. Kan man det? Ja, så kører den bare single-blokken. Det siger ingenting. Nej, det man kan høre dumt på, det er spillen, der er slidt. Det er spillen, der er slidt, og spotteren, der falder ned. Det er ikke, som man kan høre. Det siger altid sådan, det er også bare, når man står og kører tomkamp. Knap nok. Det er automatisk også langsommere, når det er morning, jo ikke? På en måde. Jo, det kunne godt være, at den faktisk... Det gør det jo automatisk. Hvis den holder her hastigheden, så bliver det langsommere. Det er rigtigt, fordi den skal den store bue udenom. Er der rundet på det hjørne?